Jonas Lund Madsen, Personal Talk. Velkommen til, Anders. Tak, Victor. Til en Personal Talk med My Love Story. Ja. Vi skal, man kan jo sige, at du er en af Danmarks mest anerkendte journalister. Ja, det er meget pænt af dig at sige det, men jeg vil sige, en af de tusind mest anerkendte. Ja. Du kunne også have været kendt som en af Danmarks mest anerkendte jurister. Ja. Og det er det, vi skal snakke lidt om i dag. Ja, og det er jo lidt, en lidt nederlagshistorie, vil jeg sige. Ikke? Ja. Fordi at jeg... Det er jo lidt ligesom at skulle fortælle om noget, der ikke lykkedes. Og jeg prøvede at blive jurist, og det lykkedes så ikke. Jeg holdt ikke særlig længe. Og det er jeg da ikke særlig stolt over. Men jeg kan sige dig på den måde, at jeg søgte stort set alt, hvad man kunne, da jeg var færdig med gymnasiet i 1982. Så havde jeg havde indtryk af, at jeg ikke vidste, hvad jeg ville. Så jeg søgte bare alt det, jeg troede var godt. Og det, jeg troede, der var godt, var det, der var svært at komme ind på. Okay. Så bliver det i sagens situat noget med at skyde med spredehavl, for der var, altså jeg søgte ind på medicinstudiet, sociologistudiet, jordmorskolen, journalisthøjskolen, skuespillerskolen og arkitektskolen, og så også jurist og nordisk folkemindevidenskab. Der var en del. Hvor i rækken var juristen? Var det nummer et? Var det nummer to? Det var sådan rimelig sideordnet. Okay. Jeg tror, jeg helst ville være... der var to steder, hvor der var optagelsesprøver. Og det var det var journalist og skuespiller. Det synes jeg var lidt sådan, og jeg tænkte, det kan jeg klare. Sådan her. Okay. Og det kunne jeg ikke. Og så havde jeg... Jeg vil sige, jurist var ikke lige under. Nej. Men jeg havde sådan en idé, om jeg godt kunne tænke mig... jeg havde ikke tænkt det igennem. Jeg tænkte, måske kunne det være sjovt, men jeg havde virkelig, virkelig ikke taget det alvorligt. Og så er det ved en eller anden skæbens velgunst, vil jeg sige, så kommer jeg ind på jura på Københavns Universitet med et gennemsnit på, dengang havde jeg havde 9,2. Og det var lige, man kunne lige komme ind lige på det. Ind. Og det var jeg sådan lidt snoppet omkring, så synes jeg, det var fedt. Og så startede jeg første dag. Inden der, hvor det foregik jo inde ved Vor Frue Kirke. Ja. Og der var alle de her studerende, og vi havde en lærer, eller en... Det hed ikke en lærer. Det hed noget, der var federe. En lektor. Tak skal du have. En lektor. Der var en lektor, og han havde nogle bøger, som vi skulle købe. Ja. Og der var for over 1150 kroner. Og det synes jeg måske var lige lidt meget, når nu er jeg ikke sådan var helt sikker på, at det var det her, vel? For allerede på, da jeg sad derinde, kunne jeg mærke, at jeg ikke sådan, det rykkede ikke i mig på den måde. Nej. Så jeg købte kun én bog, og det var den en i arveret. Det var den mindste, det var den billigste. Det var den billigste, ja. Så du starter lige med at købe den. Så den har jeg stadig. Den har du stadig. Ja. Kigger du nogle gange ind? Nej, det er længe siden. Jamen, så har du fortalt lidt om din første tid på studiet, og... Jamen, kan du komme lidt dybere ind på det? Altså? Der sker det, at jeg ikke rigtig får fat i det. Jeg tror, at det der med, og det er jo en dårlig idé ikke at købe bøgerne. Ja. Og det gør jo også, at når jeg så... Der var jo forskellige slags undervisning. Der var også noget manuduktion hed det. Ja. Var det sådan nærmest noget klasseundervisning, som jeg husker det. Og så var der sådan noget i sådan nogle store auditorier, hvor der stod en mand langt væk. Og der havde vi strafferet for eksempel, men meget, ham der senere blev statsanklager, en fantastisk flamboyant mand, som stod og råbte. Det var sjovt og spændende. Og så var der også en, vi havde en, der hed Christian Harlang, som senere var meget skandaliseret advokat. Ham havde vist noget erstatningsret, kan jeg huske. Okay. Og det var ret kedeligt. Og så var der det her arveret, som jeg heller ikke rigtig fik greb om. Der havde jeg dog bogen. Ja. Der sad jeg så oppe. Det var også nogle auditorier der. Og så sad jeg oppe bagved. Og vil måske godt indrømme, at jeg ikke rigtig hørte helt meget efter. Men der sad så heldigvis, og det var her, jeg lærte den eneste ven, jeg fik, Lars at kende. Lars Lykke, vores Lars Lykke Rasmussen, som senere blev statsminister, og som nu er udenrigsminister. Mm. Og som dengang jo, jeg tror ikke engang, han var formand for Venstres Ungdom, men han var i Venstres Ungdom. Ja. Og så var han en meget, meget venlig mand. Okay. Fordi han ligesom tog sig lidt af mig. For han kunne se, at jeg ikke rigtig... Altså, der var ligesom tre...
på det hold jurister der, eller jurastuderende, som faldt lidt ved siden af. Det var Lars, og så var det mig, og så var der en, som hed, det var en kvinde, som havde været sømand. Hun havde rejst og sejlet meget på Middelhavet, hvor hun havde mange. Også, hun var sådan lidt, tænkte, hvad sker der her? Og så Lars var der, så var også sådan lidt, han var lidt mere højrystet, og så var han, så lånte han mig penge for tid til anden. Og så sad vi, når vi var færdige derhen, så gik vi op, der ligger noget, der hedder Rosengård, sådan en gågade mellem Fjolstræde og Kultorvet. Ja. Og der var sådan en lille lidt snasket smørbrødsfrokoststed, hvor man kunne få sådan nogle løbstøjsmad og sådan noget. Der, ja, og der så lånte jeg penge af Lars, og så købte vi løbstøjsmad, og så sad vi der og syntes, at det hele var rimelig tjekket. Men det var meget åbenlyst, at jeg ikke skulle være jurist, fordi jeg interesserede mig simpelthen ikke nok for det. Nej. Så hvornår i studiet her besluttede du for at droppe ud af det her studie? Ja, jeg tror måske. Altså, hvornår tager du selve beslutningen? Jo, men altså, det gør jeg jo egentlig med det samme. Ja, der går ikke mere. I det, altså, jeg får fat senere på efteråret, omkring efterårsferien, får jeg fat i et eksemplar af Nationaløkonomi. Det er sådan en stor, tyk en, man skulle have, ikke? Som jeg låner af en af mine venners mor, som engang havde været igennem Juras uddannelsen. Den får jeg så ikke rigtig læst i. Også fordi den er lidt skræmmende, ja. Den har sat med to. Ja, den er jo værre, ikke? Ja, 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 og der arveretten var sådan lidt mere nuttet. Ja. Men der, hvor jeg kan mærke, at det slet ikke er mig, det er, der er sådan en prøve i erstatningsret. Og hvor, det var den med bogen, som du egentlig... Nej, det var afret. Det var afret, undskyld. Det her, jeg er uden, jeg er på dybt vand. Fuldstændig. Ja. Men opgaven er så medrivende, at jeg bliver grebet, fordi der er en sag med en dyrlæge, ja. Der er kaldt ud til en gård, fordi der er en akut sag med en ko med trommesyge, som du ved, de har. Det er, når de pludselig så udvikler de enormt meget gas i maven. Og det er den eneste... kirurgisk indgreb, som landmanden selv må foretage, det er, at du kan lave noget, der hedder et vomstik, så du simpelthen stikker hul, så der kommer gas ud, for ellers kan de sprække. Det er meget voldsomt. Ja. Men i denne tilfælde var dyrlægen hidkaldt og kører så også med hast mod gården, og nu kommer det dramatiske. Altså, på vej derhen, så har naboejendommens indehaver glemt at lukke et led, så nogle tyrekalve er kommet ud, og han påkører sig en tyrekalv. Og kalven dør. Ja, ja. Og opgaver altså, hvem skal erstatte skaderne på dyrlægens bil? Nej. Ja. Okay. Den havde jeg på samme måde som dig, fordi og vi er jo mennesker. Altså, jeg så bare den døde kalv for mig, ikke? Og så skrev jeg et essay, i stedet for at besvare opgaven, som hed Kalvens Død, og som handlede om, altså, hvor kynisk det her var. Og det var jo fuldstændig åndssvagt, for det, man skulle bare sige, hvem fanden der betaler den. Og det er jo et... Hvis du var jurist, og hvis vi var jurister, ja. Nu ved jeg det, for jeg spurgte Lars, at den skal selvfølgelig erstattes af ham. Ham, der tilkalder dig? Nej. Ja, ham, der har glemt. Ham, der fordi han i... altså ham, der har undladt at låse og holde orden i sin kalvind. Okay. Spændende. Men, og der kunne jeg mærke, at det her ikke, det er ikke min vej. Nej, præcis. Og, det kan man jo så sige. Så tager du jo den drejning, at du så går hen og starter på journalist. Ja, der er et stykke vej derhen, ikke? Fordi først gør jeg det, at jeg falder ud af det her, og så jeg er stadig meget inde i den der skide døde kald, ikke? Så jeg går på noget, der hedder Naturhøjskolen, som er sådan en højskole for folk, der er meget glade for naturen. Aha. Og der bliver jeg så opildnet af at gå derned, at jeg starter en uddannelse på Roskilde Universitetscenter inden for naturvidenskabelig basisuddannelse, som jeg når at gå 2 år på, inden jeg finder ud af, at så vil de også have folk til eksamen. Der har man lidt længere tid. Og så efter de 2 år, så falder jeg ud af den, og så kommer jeg ind på journalisthøjskolen. Tredje gang, man må prøve 3 gange. Okay. Og så kommer jeg heldigvis ind sidste gang. Og det er jo så en uddannelse, jeg rent faktisk kan gennemføre, fordi at det interesserer mig, viser det sig. Og, ja. Og jeg kan finde ud af at skrive, og så endnu bedre, at der er noget af uddannelsen for mig løn, fordi der er praktik efter 1,5 år kommet ud. Og så. Okay. Så det redder mig for en tilværelse som uuddannet. Ikke? Men det gør også desværre, at jeg bliver mønsterbryder den forkerte vej, i det at min far, han var mønsterbryder, han var ude fra landet, han kom til byen, han fik en akademisk uddannelse og blev ingeniør. Og hans store drøm var jo,
at min bror og jeg skulle videreføre det. Ikke? Og det var så kun min bror, for han blev gudsklov læge. Ja, og jeg var den store skuffelse. Ikke? Og hjerneforsker. Ja, ja, og doktor med i en alder 32. Jamen, alt var godt for ham. Ja. Og gudsklov for det, for ellers så havde der jo været dårlig stemning i familien. Ikke? Ja, det er det. Altså, hvordan, altså, har du sammenlignet, altså, har der været meget sammenligning i forhold til din bror? Altså, du det har du. Ud af studiet, ja. Jamen, de var meget bekymrede. Ikke? Og det vil jeg sige, nu er jeg selv børn, så kan jeg godt genkende den bekymring. Altså, der da jeg gik ud af gymnasiet, eller jeg blev student, ikke? Ja. Der skete meget lidt i mit liv. Og der tror jeg, at mine forældre var meget bekymrede. Okay. Tænkte, om jeg nogen, også fordi jeg gad ikke noget. Altså, jeg havde ikke, der var ikke sådan, hvad vil du være? Ja, det ved jeg ikke. Ja. Og så faldt jeg ud, altså, jeg så faldt ud af det der, de blev enormt glade med juristerne. Altså, ja, der jurer til. En læge og en advokat, det kan ikke være bedre. Eller, det lyder godt. Det var det så ikke. Og så da jeg så gik ned på den der højskole, der var der helt stille derhjemme, det kan jeg godt huske. Og på RUC var det jo lige sådan, fordi hvad er det? Ja, det er jo... Og det var et godt spørgsmål, fordi dengang var det virkelig en langhåret uddannelse. Altså det var det, altså jeg havde et halvt år. Når vi havde et halvt år, Victor, hvor vi boede på Færøerne og studerede foravl, men det gjorde vi ikke. Altså det var bare noget, vi sagde, ikke? Altså vi skulle lave sådan en rapport om, hvordan man kunne optimere foravlen på Færøerne. Og det var ret enkelt, fordi man skulle bare kunstgøde hele lortet. Så kunne man, jeg tror, 800%. Nå, okay. Det var men det var der ingen, der var interesseret i, fordi det vidste vi jo ikke, da vi tog det op. Alt foravlen er sort økonomi, som slet ikke er en af skattevæsenet. Og de var ikke interesseret i på nogen måde at have noget som helst bevågenhed omkring deres foravl. Så de nægtede alt samarbejde. Og det gjorde vi bare mest fisket og havde det sjovt. Og sådan noget. Men det var fint nok, men at kalde det en uddannelse, det er meget langhåret. Okay. Og på samme måde vil jeg også sige, at den uddannelse, som var på journalisthøjskolen, dengang var også helt latterlig. Ja. Fordi der havde man, det var der i sådan, det var i 86, jeg kom ind. Ikke? Og der var journalisthøjskolen, der lå i Aarhus, og det var primært et sted, hvor man sendte sådan nogle læger, eller ikke læger, sendte journalister hen, som du ikke rigtig, de havde drukket rigtig meget i mange år, og du kan, hvad skal vi sætte dem til, og med en farverfag og så videre, så du får en, og så underviste de derovre. Men det var fandme, eller undskyld, de var virkelig, virkelig dårlige undervisere, som ikke kom helt... og sådan noget. Men så fordi, at journalistik kan godt fungere sådan med, at så finder man selv ud af det. Ja. Og så også, især fordi efter halvandet år kommer du ud i praktik, og så er det jo en rigtig arbejdsplads. Så fungerede det for mig, og jeg fik den uddannelse. Men jeg er ret sikker på, at jura som uddannelse er lidt mere tjekket end noget andet, jeg prøvede. Okay. Det var ikke mig. Det var ikke dem, der var noget galt med. Det var mig. Så hører man jo tit om, at en journalist kan godt have sådan lidt arbejde i forhold til korte ansættelseskontrakter og du ved, sådan lidt freelance tilstedeværelse. Hvordan tænkte du nu, at nu skal du være journalist? Altså, hvad havde du tænkt, at fordi hvis du havde kunne blive jurist, så har du sikret, ja. Hvad siger man? En stabil fremtid, ikke? Det var du ret i, at jeg sikkert kunne blive ansat et sted, og så være der i 10 år, 20 år, 30 år. Ja. Ja. Jamen, jeg tror, jeg havde... Altså, begge mine forældre var lønmodtagere. Mm-hmm. Min mor var sygeplejerske, min far var ingeniør, og de var offentlige ansatte, og jeg havde tænkt mig, at det var nok sådan, det skulle være for mig også. Ikke måske offentlige ansatte, men jeg havde forestillet mig at være lønarbejder. Ja. Altid. Og jeg startede også som journalist, blev ansat der, hvor jeg havde været i lære, inde på Ekstrabladet, og så var jeg der i 8 år. Okay. Og det tror jeg egentlig godt kunne have fortsat. Det var sådan noget med månedsløn og lønforhold. Det var helt stabilt lige efter gang... posen, ikke? Ja, det var det. Og det var dengang, det var sådan i 90'erne, hvor at det gik enormt godt i aviserne. Ja, det... Så der var masser af penge. Ja. Så det var egentlig... Men så fik jeg arbejde i fjernsynet, og det var sådan en projektansættelse. Og det gik så fra 96 og så fremover til nu her i dag, så har det været sådan noget løsarbejde. Altså så har jeg haft... Jeg er selvstændig nu og har haft sådan noget, altså jeg har ansat sådan halvt år her, et halvt år der. Det er længst, jeg nogensinde har haft et år, men ellers er det tit sådan et projekt. Og det har jeg jo lært at have det godt med. Ja. Ja. Okay. Men det er jo meget anderledes, end jeg havde forestillet mig. Altså nu for lige at svinge lidt tilbage til, til der, hvor du har droppet ud af jurastudiet. Havde du en plan B? Altså hvis der var slet ikke noget af det her, der gik? Nej. Nej. Nej, altså min plan B var, den var jeg jo allerede henne i, vil jeg sige, ikke? Ja. På det her tidspunkt. Og da jeg så falder ud der af jura, der er jeg... altså det der med at gå på højskole, det er sådan ren panik. Fordi så kan man udskyde en beslutning et halvt år, ikke? Og så havde jeg løbet det halvt år sådan fået
der mødte jeg en, der hed Lis dernede på den højskole, og hun skulle starte det der RUC, og så sagde jeg, det prøver jeg også. Ja. Og det var igen for at udskyde beslutningen. Ikke? Ja. Og der kunne jeg så gå på den her basisuddannelse i 2 år, mens jeg tænkte, hvad, altså, efter 2 år skal man specialisere sig og sige, hvad vil du egentlig lave? Og det havde jeg altså overhovedet ikke overvejet. Og så kom jeg frem til den der efter 2 år, og så siger jeg, så falder jeg ud der. Og så havde jeg i mellemtiden også søgt ind på journalisterskolen 1 gang til, og var ikke kommet ind. Men så lavede jeg det eneste rigtig gode valg, tror jeg, jeg har truffet rent uddannelsesmæssigt, at jeg gik på et kursus, hvor man lærte at gå op til den optagelsesprøve, som var. Okay. Og, og det var sådan et kurs på 16 uger inde på Vesterbrogade, og så prøvede jeg at tage det alvorligt. Ikke? Og så lige da, altså, det var skide godt. Det var sådan, det gik ud på, hvordan man forbereder sig til den her prøve. Men så lige præcis det år lavede de hele prøven om. Så det var fuldstændig lige meget, alt det der. Men det var alligevel ikke lige meget, fordi så havde jeg tænkt så meget på journalistik og sådan noget, så at jeg kom i hvert fald lige præcis ind. Okay. Og der var jeg nervøs, fordi der var det var sidste chance. Sidste chance for, at man kunne. Og jeg havde ikke nogen tanke, fordi jeg vidste ikke, hvad filerne ellers skulle. Hvis du skulle lave, ja, det var det, og det var tilbage til den plan B. Jamen, altså. Og så havde det været, så havde jeg listen med arkitekten og alt det der igen, jeg kunne have søgt. Ikke? Ja. Hvad har drevet din karriere igennem årene? Jamen, det har været en blandet landhandel af held og forstand, ikke? Men mest altså altså det der er kontrasten til juristens liv. Jeg kunne jo se at Lars Løkke som jo blev på studiet, ja, og fuldførte det. Ja. Han havde jo en karriere og har haft en karriere som er sådan lidt mere stringent, ja. og jeg ved ikke om han, jeg ved, at han ikke dengang sad og tænkte, at han ville være statsminister. Nej. Men jeg kunne godt se, at så blev han jo formand for Venstres Ungdom, og så var han derovre, tog han til Afghanistan og stod med mujahedin og sådan. Og der kan jeg godt se, at han har haft et projekt i hvert fald. Ja. Og så hvis jeg ser på mig selv, jeg kunne se, at jeg havde ikke noget projekt. Jeg ville jo sådan set bare meget lang tid. Og lidt af det hele. Ja, eller også bare udskyde beslutninger om, Filand skulle jeg. Men det var også fordi, at jeg, det var først der, da jeg kom ud i praktik på Ekstrabladet, ja, at jeg opdagede, hvad det var, at jeg var god til. Og det var noget med, at det viste sig, at jeg var rigtig god til at tale med folk, som egentlig i udgangspunktet ikke havde lyst til at tale med mig eller nogen. Så det var sådan lidt ligesom at sælge støvsuger bare på en anden måde. At jeg var god til at komme ind og give folk tillid til, at man ikke tog røven på dem. Og det er jo på mange måder også det, tror jeg, man som jurist skal være god til. Ikke? Jo. Jeg ved godt, der er mere i det end det. Men grundlæggende handler det jo om noget med personlige relationer og være god til at argumentere og så skabe tillid. Så jeg kan godt, jeg tror godt, jeg kunne have blevet en hæderlig jurist. Jeg tror ikke, jeg kunne have blevet en særlig god jurist. Men jeg kunne godt have slæbt den igennem. Men jeg tror, at jeg blev en væsentlig bedre journalist, fordi at indsatsen i journalistikken er ikke så høj på den måde, at du, altså hvis du skriver noget om nogen, så har du stadig, eller laver fjernsyn eller rart, så du har ansvar for at gøre det så godt, som du kan, og på ikke at tage røven på dem. På en eller anden måde. Ikke? Og jurister er lidt mere facit arbejde. Altså. Ja, og der tror jeg også, at hvis du... Hvis du er en dårlig jurist, så kan du også lave mere ballade, end hvis du er en dårlig journalist. Men der er også nogle journalister, som har lavet stor skade. Men jeg har prøvet at gøre det. Altså, jeg har prøvet at holde mig sådan fra at lave de værste fejl. Har du lavet nogle som store? Jeg har ikke slået nogen ihjel, jo. Nej. Det... Jeg kan ikke sige det her. Nej, jeg tror, jeg har lavet store fejl. Jeg har... jeg har måttet undskylde ting, som jeg har skrevet, som viste sig altså at være dårligt researchet, og som, men jeg har ikke skrevet ting eller lavet radio eller fjernsyn om ting, som har betydet, tror jeg, at folk har fået enormt dårligere tilværelser efterfølgende. Ja. Men det er jo også fordi jeg har ikke i store træk beskæftiget mig med særlig meget afslørende journalistik. Jeg har mere lavet noget om folk, der har det interessant eller svært eller udfordrende på den ene eller på den anden måde. Og der er det jo, for eksempel hvis jeg har lavet noget om selvmord, og så hvis folk
er pårørende til nogen, der er blevet selvmord og sådan noget, så er det jo en vigtig ting at prøve at beskrive den historie og præsentere den så solidarisk som muligt. Og det er jo bare noget med at have god tid til at høre folk, og så at gøre sig umage med at lave det ordentligt. Du har haft god tid. Altså, du bliver snart 60 år. Ja. Og når du kigger tilbage, fortryder du så på nogen måde, at du dropper ud af jurastudiet? Ja, lidt. Ja. Det gør jeg lidt. Men jeg var ikke kommet igennem det, Victor. Nej, det var du ikke. Jo, jeg fortryder. Jeg vil godt have været jurist. Jeg tror, at det er en god uddannelse. Men altså, på det tidspunkt, hvor jeg skulle studere jura, der var det, jeg håber, at uddannelsen er blevet moderniseret lidt, ikke? Fordi på det tidspunkt var det meget, læs det her, lær det her, og demonstrer det. Og der var, jeg husker tydeligt, altså ham, strafferetslæreren, statsadvokaten der, jeg kan huske, hvad han hed, jeg kan huske, at han var meget inspirerende at høre på, men jeg kan også huske, at der var altså virkelig mange dårlige lærere. Jamen, det er det, jeg tænker. Altså, var der nogen, der var sådan, du kommer igennem det her studie, hvis du har den her tilgang til det? Nej. Det var der ikke. Men... Nej, der var heller ikke nogen, der sad og tænkte, eller sådan, okay, Anders, vi synes ikke rigtigt, du er med. Altså, det var ingen, jeg havde ikke noget med nogen at gøre. Altså, det var sådan helt, altså, Lars var den eneste, jeg snakkede med. Okay. Og så er Dorte der, hende der, sømanden. Ja. Ikke nogen læger eller studievejleder eller sådan noget, men det havde jeg noget, altså, også det er jo voksne mennesker. Der, så jeg tænkte, jeg ville godt have nogen, der skulle have hjulpet mig. Men det var der ikke rigtig noget opmærksomhed omkring. Og så kan jeg også huske, at de folk, der studerede sammen med mig på det tidspunkt, mest var nogen, som jeg havde meget lidt til fælles med. Altså, det var Jersen fra forstederne ude fra Virum og sådan noget. Okay. Det er jo fint nok. men dem, at de fleste, som jeg oplevede det, der gik til, der var studerende på jura dengang, de var sådan lidt mere... lidt mere nordfra. Ja. Og jeg kan huske, jeg har været hjemme hos et par af dem og sådan noget, hvor vi sad, så sad vi her. Og så var der en, der sad og spillede klaver og sådan noget. Det hele var, jeg tænkte, okay. Ja, lidt, altså, lidt, det var lidt anderledes. Ja. Ja. Men altså, det er jo, alle oplever den slags, hvis man laver en uddannelse, eller hvis man deltager en uddannelse, man ikke lige, altså hvis jeg havde studeret geologi, så havde jeg også tænkt, hold da. Ja, det. Så det er ikke for det. Men jeg synes, det er ærgerligt på den måde. Jeg tror, at mine forældre ville have blevet enormt glade. Ja. Men jeg tror ikke, at verden har mistet en stor jurist. Nej, okay. Du, kan du ikke komme med et par råd til noget, altså i forhold til det gode liv, i forhold til nogle af de unge, der for eksempel måske sidder på jurastudiet nu og tænker, det her, det er godt nok. Mm. Eller, ja, bare sådan. Jo, jeg vil sige, gode råd. Altså det er, jeg tror det er vigtigt at man skal gøre det, hvis man synes, altså man skal sgu ikke gøre det, hvis man ikke har på en eller anden måde en ild brændende inden i sig, fordi jeg kan i hvert fald, altså jeg synes virkelig, at jeg prøvede, især med det der naturvidenskab. Ja. Det er helt sikkert, hvis du prøver en uddannelse, hvor du hver dag går hen, og jeg kan fysisk huske, når jeg stod af op på Nørreport station, og så gik ned ad Fjolstræde for at komme ned til juridiske fakultet for at høre et eller andet. Jeg kan huske, at jeg havde ondt i maven, og hver en fiber i min krop gad ikke. Og så gik jeg der, og det var altid, jeg husker altid, som om det var regnvejr, eller sådan en sjap, eller sådan noget. Og så, rent dit, ja, altså. og jeg tænkte på den om aftenen, og så kiggede jeg på den, den National Economics, altså kiggede på den, og så prøvede sådan at åbne, og jeg havde min lille arveret, og sådan noget. Og jeg kunne bare, altså hver eneste fiber i mig sagde, det her det er ikke godt, og så skal man jo ikke gøre det. Nej. Det er den bedste råd, jeg har, men med mindre at man har nogle forældre, der er meget ambitiøse, så skal man selvfølgelig leve sin forældres liv. Så må det være. Nej, selvfølgelig skal man ikke det. Nej, men altså, man skal jo selvfølgelig heller give op den første gang, der er modstand. Men jeg ville nok også have haft større respekt for mig selv, hvis jeg havde givet den et år. Ikke? Ja, du gav den et halvt år, ikke? Det semester, ja, cirka. Jeg tror måske, jeg gav den 3 måneder. Så havde jeg 3 måneder, hvor jeg tænkte, nu skal jeg også til at få det sagt. Men man skal jo ikke rigtig sige det til nogen. Men man kan jo bare gøre det. Man kan sådan set bare... Jeg har sikkert været tilmålt frem til sommer. Det kan være stadig, ja. Det ved jeg faktisk. Det ville jo chokere mig lidt. Ej, det tror jeg er mit ikke særlig gode, men det bedste råd det er, at man skal sgu ikke, man skal ikke være der, hvis man virkelig ikke kan lide det. Tak for snakken, Anders. Det har været en fornøjelse at interviewe dig. Tak, i lige måde.